ankom til Thailand i forgårs. Vi er nu ankommet til Chiang Mai, og det er sådan en af de større byer her i Nordthailand. Har mega hyggeligt her i Chiang Mai. Det er sådan en ret moderne by, føler vi. Og i dag skal vi noget rigtig spændende. Vi skal til et elephant sanctuary. Så jeg kan næsten ikke fatte det. Så vi skal lige ned og have noget morgenmad. Og så skal vi køre ud til sådan et sted, hvor vi bliver hentet af en bus. Hvor vi så skal afsted med en gruppe. Så ja, det er det, der skal ske i dag. Welcome to the jungle. When she do this? Yeah, because she tells Ishi. Yeah, she was sleep on the floor. She like really steep down. More softly. Hej! Jeg ved også lidt på elefanter i dag, det var vildt nice. Og så skulle vi have vores bil tilbage til Chiang Mai, det var også vildt nice. Det gik i hvert fald super fint og var mega hyggeligt, indtil vi så får at vide, at det hele er flooded. Altså der er oversvømmelser. Oversvømmelser her i Chiang Mai. Og det er sjovt nok, altså fordi centrum af Chiang Mai og den gamle by, helt fint. Helt tør. Men det er sjovt nok den flod, som vi skal krydse for at komme over til vores hotel. Som er flooded, og biler kan ikke komme igennem. Så vi skal gå, men det havde også været fint nok, hvis ikke jeg lige fucking har smadret min fod dernede. Da vi skulle ud af bilen, så smadrede jeg min fod på noget metal, som laver et sådan ret dybt cut i min tå. Og det er jo ikke så smart, hvis man skal gå igennem noget mega beskidt vand. Så Emma, hun skal være Millie girl og bære mig. Det kommer lidt an på, hvor meget vand det er, vi skal krydse. Fordi vi prøvede at få taxaer. Vi prøvede at få en grab. Prøvede for alt. Men der er ingen ved han. No cars, no. Please cancel. Ja, og det er sådan, no, can you please? Så må vi jo bare gå. Så nu skal vi gå 40 minutter til vores resort, som ligger et lortested. Og når vi kommer frem, skal vi have øl. Vi tørrer indtil videre. Men der er til gengæld sygt vådt hernede. Alle de lokale er sådan helt op at køre over. Sådan, jeg har aldrig nogensinde set det sådan her og sådan noget. Altså det var bare for i nat, det regnede. Det er vildt mærkeligt. Ej, hvor ser den nøjere ud, Emma. Ej, så kommer der bare sådan en kæmpe gren. Nu sidder vi bag på en bil. Så vi skal igennem alt det her vand. Rigtig spændende. Hallo! Nej. Fuck, det er en shame, det her. Det er en bil, der vil noget. Og de vil lige filme. Det er jo for sindssygt, det her. Det var en plastik skålekurs. Vi går mod strømmen, hvilket vi tror er positivt. Det føles så mærkeligt, det her. Jeg ved ikke, om man bare kan tage sin sko af. Nej. Altså klipklapper. Nej. Okay, den her er lidt irriterende, er den ikke det? Det tog os måske sådan noget 40 minutter at komme frem til vores hotel, men vi gjorde det, og vi gik igennem meget vand. Og vi kom frem til vores hotel, og det var stadig sådan, altså lige godt omkring næsten hoftehøjde. Yeah. Og vi gik sådan op ad trappen til vores reception. Heldigvis så ligger det hus ret sådan højt oppe. Det ligger nogle trapper op, ja. Og vores værelse, sted og poolområdet ligger også ret højt oppe. Hvilket er fucking heldigt, for ellers havde det været flottet. Altså det er jo sygt tilfældigt. Ja. Virkelig, virkelig heldigt. Ja. Altså hvis vi havde boet lige derovre på den anden side, så var det jo flottet. Vi valgte at booke en ekstra overnatning, og så har vi købt øl og skal spille kort nu. Der var nogen, der måske sagde, at det altså stiger ind til klokken 2 i nat. Og det så efter klokken 2 i nat falder igen. Men man hører jo sådan, altså man kan ikke rigtig vide det. Det der sker nu, det er, at vi ligger ved poolen og soler os, mens at hele hotellet er oversvømmet. Emma, hun prøver at ringe til alle mulige. Jeg prøver at ringe til Udenrigsministeriet, men de gider ikke svare mig. Ja, jeg tror bare, vi skal lytte til det lokale. Sådan her ser det ud. Lige ved siden af, hvor vi er. Alt er fuldstændig oversvømmet. Og undtagen poolområdet faktisk. Poolområdet er det eneste, der ikke er oversvømmet, hvilket er et kæmpe win
når solen skinner, og vi skal vente her hele dagen sikkert på at komme videre. Vi bliver overført til et andet hotel, som ligger inde i Old Town, hvor der ikke er oversvømmet. Heldigvis er vejret godt. Vi har en pool, og vi har lige fået noget mad faktisk. Kopnudler og æg, så everything's good. Sidder her og venter på en eller anden båd kommer og henter os. Nå. Det kunne faktisk være, at jeg lige skulle give en lille update på, hvor vi er. Derfra, hvor jeg filmede sidst, der blev vi hentet af sådan en båd, hvor vi så skulle putte alle vores tasker og ting op i, og så skulle vi så trække båden igennem de her oversvømmelser. Og vandet gik en til brystet, og der var modstrøm, og du ved, altså der var jo ting i vandet, og det var faktisk virkelig ubehageligt. Og jeg havde et sår på min fod, jeg var bange for, at der gik infektion i det. Og vi skulle gå i det der modstrøm i sådan 1 kilometer. Og det tog selvfølgelig fucking meget længere tid, end det plejer, fordi man jo går meget langsomt. Vi gik så hen til sådan en kæmpe lastvogn-agtig, hvor at vi så sad oppe med alle vores tasker, fyldt med mudder, og kunne så køre resten af vejen ud til det tørre stykke, hvor vi så blev hentet af en taxa og kørt hen til et nyt hotel, hvor vi så var en overnatning. Og så besluttede vi os så for at tage fra Chiang Mai til Bangkok, for ligesom at komme væk ud af byen. Og i Bangkok, der var vi der så kun en dag, fordi vi gerne ville hurtigt ned sydpå, fordi der måske også var nogle trusler for oversvømmelser i Bangkok. Men nu har vi så 3 uger på øerne. Og så bagefter det skal vi til Koh Phangan, hvor vi skal på yoga retreat i 5 dage. Det glæder vi os sygt meget til, bare lige. Og så efter yoga retreat skal vi så til Full Moon Party, som er total modsætning. Men det skal vi så mødes med alle vores venner fra Ha Shang Loop. Og bo på sådan et, i sådan en sovesal sammen med dem på et resort, hvor der er pool og havudsigt og alt muligt lækkert. Ej, thank you. Vi har lige fået fritter. Fritis. Ej, er der noget lækker sovs til? Aioli. Chili mayo sikkert, ikke? Og så noget trøffel måske. Dild. Sjovt. Og så chili mayo midten. Ja, her kan I lære lidt om Emma. Hun dufter til sin mad, inden hun spiser det. Det er fucking mærkeligt. Det er ikke chili mayo. Det er kaj. Ja. Vi bor her. Her er vores lille altan. Mega cute. Og så er der en lille pool hernede. Og det er faktisk lige så billigt eller billigere at bo her, end det er at bo på et hostel i en sovesal. Så det er ret sindssygt. Og vi har lejet en scooter de her dage, så det er sådan en måde, man kommer rundt på øen, fordi tingene er lidt langt væk fra hinanden, men det er alligevel en lille ø, så man kan ligesom sådan komme hele øen rundt på den scooter der. Så ja, og jeg har min nye bikini på og min nye kjole. Som man nok kan se, så har vi lige været at snorkle på mit flotte ansigt. Og det er ret trist, fordi at der er rigtig mange af korallerne her, der er døde. Og de der fisk, de prøver bare sådan at spise lidt af de døde koraller, og det ser bare så trist ud. Altså, det har generelt været ret overvældende at se sådan. Man har godt kunne mærke klimaforandringerne her, mens vi har været afsted, både med oversvømmelser og storm og døde koraller og jordskred. Det er bare, der er sindssygt mange naturkatastrofer. Bare mens vi har været her den ene måned, så man kunne bare forestille sig, hvor meget der er normalt, ikke? Så det er lidt nøjeren. Ja, især Emma, hun er ret påvirket af det. Hun sidder ude på en sten lige nu og filosoferer sikkert, for jeg ved ikke, om man kan følge det. Hun er meget langt væk, hun sidder derude. Og vi har lavet et lille mål om, at vi skal drikke mere vand, fordi at jeg havde hovedpine og kvalme i går, og jeg drikker bare ikke nok vand. Emma, hun er meget god til det, men nu har vi sagt til os selv, at vi skal drikke 1,5 liter. Vi får sådan nogle 1,5 liters dunke, der ligger ind der. Vi skal have drukket, altså til sammen en inden frokost, og så skal vi have drukket ind mellem frokost og aftensmad. Og helst også lidt mere, men så har vi i hvert fald drukket 1,5 liter. Og det er meget godt. Så ja, det er det, vi går og bruger tid på. Cola vand. Hvad skal der ske nu?
skal filme lidt content i vandet, fordi det er desværre sådan, at der er en del af koralrevet, der er ret dødt, og det synes vi er lidt sad. Men vi vil godt vise alle sider af rejsen. Ja. Så det er det, vi gør nu. Vi sidder og jammer lidt til blæsen. Vi har gjort os klar. Du skal vise det her. Nå ja, vi skal se, hvor rige vi er. Rigtig mange bad. Vil du lige have din del? Ja, my share. Og vi skal have roasted duck til dinner. Fordi det har vi fået anbefalet, og det ser fucking lækkert ud, vi elsker det. Så ja, nu skal vi ud og have en lille drink, og så skal vi spise på et tidspunkt, når vi er sultne. Tak, mommy. Se her. Oh, eyes on the road. Louis-hjelmen. Vi er nu kommet ned til byen og har mega hyggeligt. Vi bor sådan lige lidt uden for de store gader. Hvilket er virkelig rart. Hvilket er virkelig rart faktisk, for der er meget turistet, og der er også lidt dyre her. Og ja. Men nu er vi taget herned, fordi vi godt vil have et glas vin, og vi vil gerne være tæt på det der duck place. Ej, så chic. Meget cute. Keramik er meget billigt her. Det er det, og det er så flot. Vi køber bare en masse tøj og smykker i stedet for. Det bliver spændende, når vi sådan skal helt hjem, hvor meget vi har købt. 2 måneder tilbage, og vi er oppe på 16 kilo. 14, tror jeg. Ej, 15 og 14. Ja, jeg har et kilo mere. Ja. Meget god. 7 ud af 10. Vi har sat os, og vi skal have and. Det skal være sygt lækkert. Der er vildt travlt, og der er billigt, og det ser lækkert ud. Det ser så lækkert ud. Er det godt? Oh my lord. Fuck, det smager godt. Ej, okay, lad mig smage. Ej, det smager røvgær. Åh. Det er rigtig godt. So good, I want more. Og der er pink spisepind. For 50 baht extra? Ja, ja. Er det godt? God smag. Åh nej. Godmorgen. Vi er på yoga retreat, og det er vores 3. dag. Og I kommer lige med i dag og ser, hvordan en dag på yoga retreat ser ud. Det er ret lækkert, hvis vi selv skal se det. De kommer altså selv. Efter yoga, som jeg filmede lidt af, der fik vi lidt morgenmad, og så var vi efter morgenmad til aromaterapis time. Aromaterapi var 11 ud af 10. Det er så lækkert. Hun var så god til at forklare det sådan in-depth om alt det biologiske bag aromaterapi og hvad det gør, og så refereret til rigtig meget scientific research. Det her, det er lavendel, og det er det her, det gør. Men nu får vi vide, hvorfor er det, det gør. Og det her, det går ind og påvirker det her i din krop, og nu gør vi det her for din lever, nu gør vi det her for dit hjerte, og det duftede bare. Det var så godt. Og så lige pludselig... Så ramte det ligesom samtidig sådan op i hjernen, og så var sådan, wow. Så nu sidder vi ved poolen og får lidt lækker frokost. Her får jeg lidt salat, lidt roasted pepper dip, nogle soltørrede tomater, noget tahini, noget lentils, et eller andet, halløj, noget feta dip, noget brød, og så får vi noget japansk nudler-agtigt, og alt er vegansk, hvilket er virkelig lækkert. Emma og jeg spiser jo normalt kød, så... Men det her smager så godt. Det smager bare så godt. Det er virkelig, virkelig lækkert. Og her ligger vi ved vores lækre pool. Og for en gang skyld, så har vi faktisk held med vejret.
Så alt godt herfra. Nu har vi ligget ved poolen i 3 timer. Og jeg har fået en eller anden... Er det et myggestik? Drengene skriver, at de kommer omkring klokken 1. Okay. Ja, så det her det er vores udsigt. Fint nok så. Og vi skal ikke så meget andet i dag, hvilket er rigtig dejligt. Vi skal i sauna og cold plunge ved en 4-tiden. Ej, det kan være, vi skal gøre det i aften først. Og i morgen så skal vi til noget breathwork og cold plunge. Breath control, hvad hedder det? Birth control? Nej, birth control. Det er boost your inner resilience, hvor vi skal arbejde på vejrtrækning, så vi kan holde mere ud. Altså holde ud at være i ubehagelige Det er faktisk sygt godt, fordi vi kan lære sygt meget af det til vores saunabus. Vi er taget i stigesauna. Og se det her dejlige lille sted. Så er der aromasauna herinde. Nej, dampsauna. Og så går man herud bagefter. Og dypper sig i en cold plunge. Og skyller sig i et udendørs bad. Livet er lidt for nemt lige nu. Den her er spændende. Det er lækkert. Man må godt, fordi klokken er 7, så man må ikke mere. Men det er lige meget. Vi er på ferie. Alle spiser ligesom på samme tid. Det er meget hyggeligt. Cool. Ja. Og det jeg har. Det er også okay. Hey guys, it's the full moon party tonight. We're going for food, and then we get some food and get some drinks. Ow! Hey, I'm Neve. Yeah, this is Anamika's. This is Slazenger. Hi, I'm Lucas. This is from Boots. These my feet toenails are that I haven't painted yet. Outfit. Where's your outfit from? Okay, så Thailand, Bangkok faktisk. Bangkok, smykker, alt muligt. Øreringe. She's so beautiful. Kotal. Yeah. Zara, somewhere in Bangkok. Kahat. Hajang, random places in Thailand. Okay, so just touch my bum. So excited! Later we'll be wearing black clothes. Yeah, probably. all black because they're All going to black. get ruined by the UV paint. By the paint, yeah, like this. That's like Yorkies. Emma der bare lige vinder 2 spænd alkohol. Ja, picture. Hello. Drink. What's going on? Hey! When Emilio goes, we all go silent. Okay. Give me my money! ¡Dame mi dinero! ¡Mi dinero! That's why you were like speaking. So got in line with my bed. Sasha, can you hold it? Lions and tigers, Winnie the Pooh. Hi, I'm Emma and this is my third flower. Yes, sir. What are the girls saying? What's Ben saying? Ben saying hi. Ben saying hi. Drink is. This is Anamika's painter. She looks professional. That's where all the colors are. Hi, guys. Damn. That's the cameraman. And that's Sasha. Vi er blevet malet, og det ser fucking sejt ud. Så flot ud. Det er så flot. Wow. Vi er nu taget videre med vores venner til Koh Tao igen, hvor vi skal bruge 5 dage på at tage dykkercertifikat.
Ja, så i dag skal vi bare ud og kigge på et viewpoint. Kom med og hygge med os alle sammen. Look at all those chicks. Look at all those chicks. Beautiful. Like you. So, no, stop it. Det her er et meget godt eksempel på, hvordan vejene ser ud her på Kotor. You like the roads here? Yeah, they're good. Glad you could be here? Yeah, it was. What are you saying? So I'm glad you could be here because we waited for you. Vi har lige gået op. Muligt. Alt sådan noget der. For at komme herop til et meget smukt viewpoint. Was it worth it? Yes, it was so worth it. De der sten ser fake ud. Show your sunglasses! Well, okay. Undskyld, grafikken er dårlig. We are going on our third and fourth dive today. And it's hopefully gonna be really good. Vi har bestået vores teori i går, og nu skal vi bare bestå vores praktiske del. Og vi skal ned på 18 meter. Hey, Jeg har lige købt 2 toasties og en vand og en Snickers til Emma. Selvfølgelig. Det er de der populære toast, som der er sådan videoer af overalt, føler jeg, på Instagram og TikTok og sådan noget. Fra 7-Eleven. Men de smager fucking godt, faktisk. Ej, den her vand er kold. Is it a video? Yeah. Are you ready, Sarah? Ready. Ready, Lucas? I wasn't even that drunk. Hvad er det, der lige er sket? Vi er blevet certificeret Paddy Diver dykker. Det var fucking fedt. Og det var så smukt. Det er blevet filmet på et GoPro, så det vil vi sætte ind her. Hvor smukt. Det skal vi på stranden og snorkle. Det er fint nok. Okay. Jeg vil sige 3 ud af 10. Jeg skal se, om der er plads deroppe. Vi var ude at dykke for 3 dage siden derude. Vi har lige været ude, og det var bare mega flot. Vi så faktisk en lille haj. Så du den lille haj? Du så den sidst. Men til gengæld var det sygt fedt at se alle fiskene og vide, hvad det var. Ja, så tænkte jeg også, den der med den røde, den søde venlige en, og så var der den, som bed ens skin af. Og en parrotfish. Så er du en stevefish. Ja. Den der sådan lidt sjov i ansigtet. lidt cute ud. Ja. Så var en masse gule fisk. Jeg tror faktisk, det var styret, hvor der kommer derud. Åh ja. Den der helt derude. Ej, her er så smukt. Det er helt vildt. Her skal vi sidde og se solnedgangen, og har bare så hyggeligt. Det er virkelig en dejlig. Den der lige på vores venner. When the sun sets, Well, by the end. I'm rooting like the. Vi bor dernede. Yay! Drag show!